Velkommen til Malaga Instituto i Malaga i Sydspanien. Jeg hedder Ida Villadsen og er direktør for skolen, som jeg grundlagde i 1971. I dag er skolen en af Spaniens største sprogskoler, og vi underviser i spansk lige fra begynderstadiet til universitetsniveau. Vi er de stolte ejere af hele 3 Star Awards. En slags Oscar for sprogskoler på verdensplan. Vores elever kommer fra det meste af verden, og her er folk i alle aldre. Skolen har 16 forskellige kurser, fra 4 timers daglig undervisning på almindelig spansk til specialkurser for forretningsfolk, diplomater og universitetsstuderende. Vi underviser i grupper på 5 til 10 personer, men du kan også få enetimer. Desuden har vi stor succes med kurser for seniorer, hvor man hurtigt kan lære at begå sig på spansk i dagligdags situationer. Die Lehrer sind super motiviert. Man fühlt sich nicht wie in einer Schule, sondern man bekommt sehr viel mit, wie das spanische Leben so ist und auch nach dem Unterricht. Efter den daglige undervisning arrangerer vi forskellige guidede udflugter, hvor du lærer om spansk kultur og historie. Det kan være til et marked, et museum eller til en nærliggende by. Men du kan også blive på skolen og benytte dens mange tilbud. Høre foredrag, deltage i vinsmagning. Der er danseundervisning eller dansk mad. Malaga Instituto ligger i rare og sikre omgivelser. Ikke langt fra Malagas centrum og kun 10 minutters gang til Middelhavet. Skolen er i sig selv et minisamfund med skolehotel, kaldet Club Hispánico, med restaurant, svømmebassin, fitness, dansesal og solterrasser. Det skaber et levende miljø, hvor du møder mennesker fra hele verden, og hvor du samtidig kan afprøve dit spanske med de mange ansatte. Du kan også vælge at bo hos en spansk familie, eller i nogle af skolens mange lejligheder. Udover mine højt kvalificerede spanske lærere, har jeg et dygtigt personale, som altid er villige til at hjælpe dig. Det er alt sammen med til at skabe den gode stemning på skolen.